Carlsberg har sendt mig til USA for at møde Lars Ulrich fra Metallica. Jeg er nysgerrig for at få ham til at fortælle sin egen historie. Hvordan han som ung tog til USA, og sidenhen har været på en lang rejse, der er straks over 30 år. Forleden, da vi talte sammen i telefonen, så spurgte jeg, om du kunne finde et sted, vi kunne sidde og snakke. Og så har du fundet det her fantastiske sted. Hvad er det her for noget? Hvorfor sidder vi her? Det må vi spørge Carlsberg. Ja, altså det er jo det her, jeg bor. Det her, altså vi har været her de sidste 10-15 år. San Francisco ligger lige derovre. Var du allerede som ung klar over, at du skulle herover i Europa verden med musik? Musik var passion. Jeg havde sådan et rum nede i min kælder. Der havde jeg trommesæt og havde nogle tenniscatcher og nogle kosteskafte. Og så stod vi og forestillede os, at vi var Deep Purple og andre bands og Sweet og Slate osv. Så drømmen var at tage til USA. Var der nogen, der pressede på i forhold til at gøre noget andet end at følge sin drøm eller sit hjerte? Der var aldrig nogen, der sagde nej til, at det skulle være på den måde. Så jeg har aldrig kendt andet nej. Du hoppede bare ud i hvad fanden du hoppede ud i, fordi det var naturligt. Altså, jeg var alene, og James Hetfield var alene, og mange af de rødder, som endte op rundt i de der heavy rock grupper, var med til noget, hvor du ligesom, du var en del af noget større end dig selv. Vi startede nede i Los Angeles i 81. På det tidspunkt var der en meget særpræget, meget sådan glam rock burly, der kørte igennem alle de små steder i Los Angeles og Hollywood, som vi ikke følte os nogen som helst del af. Det hele kørte jo så meget på image. Altså alle de ting, som vi var interesseret i. Det var læderjakke og beskidte sorte t-shirts og ikke noget med at vaske sig for meget. Det vi lavede, det var helt udenfor, og det var meget edgy, og der var ikke rigtig nogen, der kunne forstå det. Der var ikke mange, der kom og dansede med, men altså, vi havde jo hinanden. Hvorfor blev det lige San Francisco, I valgte at tage til? Folk var meget mere fritænkende herop, meget mere individuelle. Det var meget selvindvendt, og det var ikke, nu skal vi lave nogle plader og rejse jorden rundt og drikke bajer og møde piger osv. Altså, det var overhovedet ikke på den måde. Det var for os. Det var for at give os noget. Mange af de bands, som vi var direkte inspireret af, som Motorhead, Sex Pistols, Ramones, The Clash, Iron Maiden, Saxon. Der var sådan en heavy undergrund til, som kendte de bands, og som var meget imødekommende, da vi kom herop i 82-83. Så vi begyndte at spille herop. Hvordan var det at lave noget musik, som man selv synes var fuldstændig fantastisk fedt? Og så samtidig møde en eller anden, måske ikke misforstået, men stadig en følelse af, at det jo ikke var alle, der forstod, hvad fanden der foregik. Det var meget ensomt. Altså i musikbranchen skulle tingene være pakket ind på en bestemt måde, og du skulle se sådan ud, og det skulle være tilgængeligt, og det skulle være sådan lidt kommercielt osv., fordi det var det, folk ville have. Ja. Men så begyndte pladeselskaberne pludselig at se, at der var alle de her uafhængige bølger, og alle de her indie bands osv., og pludselig gik det op for dem, at en stor del af fansene var interesseret i ting, der var meget mere edgy. Og så lavede vi en plade, og så lavede vi en plade til, og så begyndte vi at spille Europa, og den tredje plade kom, og så begyndte folk at snakke lidt, og så den fjerde plade, og så pludselig, som du siger, The Black Album. Så begyndte der at ske noget. Altså, jeg har ikke nogen erindringer om at sidde og vælge. Altså, du fulgte bare de der sådan øjeblikkelige, impulsive passioner. Det var ikke noget, altså når du er 16 år, 17 år, 18 år, så du sænker jo ikke farten. Du kører bare impulsivt og prøver ligesom at holde fast. Først springer du. På vejen ned, så kan du så begynde at tænke på, hvor du vil lande, eller hvordan du vil lande. Men det er ikke noget, vi sidder og tænker så meget over som 25 år. Der gjorde vi det bare. Det er først måske i 30'erne eller i 40'erne, hvor man begynder at tænke mere over tingene. Ja, ja. Og det skal man så lade være med. Hvis du siger Lars Ulrich til 10 forskellige mennesker,
så får du 10 forskellige svar. Det eneste, du kan gøre, det er at bare kun høre på dig selv.